Hej alle sammen, og velkommen til juleshopping i Skanderborg. Lige her midt i hele landet, der ligger Skanderborg, og der ligger Stof & Sy, og der ligger Helsekosten og Chokoladefabrikken. Og i aften, der vil jeg vise jer et udsnit af gode, lækre ting og sager, man ikke kan undvære. Først så tager vi lige en tur ned igennem Stof & Sy butikken her, og så har jeg en masse spændende ting, vi skal se på. Er I med derude? Så vil vi gerne lige have et hjerte, hvis der er noget god lyd. Eller hvis der er dårlig lyd, så vil vi gerne have en kommentar på det. Og vi vil også utrolig gerne høre, hvor det er, I kommer fra. Kom med en tur ned igennem Stof & Sy. Vi starter heroppe igennem garnafdelingen. Masser af dejlig garn til nogle gode julegaver. Broderigarn. Nu skal Lone ikke falde ned ad trappen. Det er jo Lone, der er kamerafører her. Jeg fiser bare afsted. Her er en af vores udstillinger med julegaveidéer, og det er nogle af de ting, vi skal kigge på hernede. God lyd, god billedkvalitet. Glæder mig, skriver Bodil. Det er dejligt. Tak, god lyd og god billedkvalitet. Ah, det er jeg glad for at høre. Kom med videre. Hernede forbi, pas nu på, Lone. Hernede forbi disken og al vores dejlige stof. Så kom jeg lige forbi et lidt anderledes syn i butikken. Det er vores symaskiner, der lige er blevet linet op her langs med trappen, fordi vi har lånt symaskineafdelingen til at skal vise alle de andre gaver til jer. Men her er lige et udsnit af vores symaskinesortiment, og vi har maskiner på lager. Det har vi. Så er der lige en enkelt knap eller to. Vi skal snart have status. Er der nogen, der har et bud på, hvor mange der er? Kom. Vi har fra Grindsted, Odense, Vejle, Horsens, Skanderborg. Ja, jeg kan høre, vi er med fra hele Jylland, i hvert fald Grindsted, Horsens. Hvad sagde du? Odense, det er Fyn. Ja. Kom med herned igennem småtingsafdelingen. Og hvis du går den vej, Lone, så finder jeg jer herovre. Jeg er ikke god til postnummer. Vi har en med fra 7000. Det er Herning, tror jeg. Er det rigtigt? 7000 postnummer, er det ikke Herning? 4130. Ej, nu er I hårde ved mig. Det er et eller andet over på 4130. Sjælland et sted. Ja, Møn. Helt over for Møn. Hej til jer derude. Og jeg er glad for, at I har lyst til at være med. De her live har vi jo prøvet nogle gange. Men jeg synes, vi skulle have et ekstra krydderi. Og derfor er det, at vi har fået lidt forskellige produkter fra vores gode nabobutikker. Her i Skanderborg, hvor vi ligger, mange af jer har jo været forbi på besøg. Jamen, der er der altså bare sådan en lækker Soho-ende, hvor vores butik ligger. Og det er kvalitetsbutikker, vi har som naboer. Så Chokoladefabrikken, I kan næsten regne ud, hvad det er. De er repræsenteret, og Helsekosten med alt til hoved og hud og hår er også repræsenteret. Og det vil jeg poppe ind med i løbet af gennemgangen. En af vores dejlige kunder, måske ser du med derude, opfordrer dig til, lav dig en aften med alt det, vi ikke kan undvære. Og det har I ret i. Vi har så mange gode ting og sager, som vi ikke kan undvære. Og I ved, når vi har dem, og når vi bruger dem, så er det altså ting, der er værd at eje. Så jeg vil lave en gennemgang, og jeg har spurgt pigerne her i butikken, Helle, Rita, Lise, Annemette og Lone og mig selv, hvad ønsker I jer til jul? Hvad er det, der står på jeres ønskeliste? Eller hvad vil I anbefale, man ikke kan undvære? Så det er den røde tråd igennem aftenen. Det er at komme igennem alle de her anbefalinger og ønsker. Og nu skal jeg huske at trække vejret. Så kan vi så sige, at nu har vi med fra Telemark i Norge, Fuglebjerg, Gershøj og Randers, Viby, Sjælland, Østerhornum. Og nu får jeg en masse byer at vide, for eksempel Telemarken i Norge. Hey, hey, deroppe. Og så er du Østerhurup og en hel masse andre steder. Ja, nu skal I høre. Det kommer til at gå stærkt. Og det kan være igen, glemmer at trække vejret.
Hvis jeg ser sur ud, så må jeg altså lige komme med en joke eller prik til mig, fordi jeg bliver så koncentreret, når der er mange ting, jeg skal huske. Så hvis mundvigene vender nedad, så er det bare fordi, den her kører på fuld drøn. Men spørg endelig undervejs. Og hvis I kommer til at se det her, efter optagelsen ikke er live mere, så skal spørgsmålene komme på mail, fordi vi ser ikke kommentarsporet, efter den er lagt ud, når den bliver lagt ud i morgen på YouTube og på Facebook. Så lige nu her, hvor vi er live, så skal I bare fyre løs i kommentarfeltet undervejs. Det jeg så også lige skal sige, som er en praktisk ting, denne her sammenslutning af tre butikker, den fungerer ved, at hvis I laver en ordre hos os på webshoppen, så kan I besøge chokoladefabrikken.dk, købe ind på deres hjemmeside, skrive i deres notatfelt stoffersy. Det betyder, at I handler på deres hjemmeside. De bringer varen hen til os. Vi putter den i jeres ordre herhenfra. Og det samme sker med helse.nu, som er helsekostens hjemmeside. Kig på deres hjemmeside. Læg i kurv handel på hjemmesiden, som man plejer, men skriv i notatfeltet stoffersy. På den måde får vi varerne herhen til os. Og den ordre, I ligger ved os, der er I nødt til at skrive i vores notatfelt, om vi skal være opmærksom på, om der kommer noget hen fra chokoladefabrikken eller fra helsekosten. Jeg synes ikke, det er kompliceret. Jeg tror, det er til at regne ud. Og nu prøver vi. Det kan ikke gå værre end næsten ikke galt. Så jeg synes, det er en oplagt mulighed for, at I kan handle for tre spændende butikker på én gang. Vi sparer noget porto, vi sparer noget pakkevolume, vi sparer på snors lastbiler og klimaet og det hele. Og så alt det der corona, det siger kun én gang i aften og ud med det igen. Det har vi også styr på. Så lad os starte med hylde nummer 1 heroppe. Og heroppe, her bor Helle Væver. Helle Væver har jo været ansat i Stof & Sy lige siden den allerførste dag. Og hun er jo enormt kreativ på strik. Der er simpelthen ikke noget strikkeprojekt, der er for svært til Helle. Helle laver også de mest fantastiske patchwork-projekter. Syr huse og billeder og har lavet tæpper til mig. Helt fantastisk også. Og så syr hun jo også de skønneste skjorter og nederdele. Og altid lige med et skæv Helle Væver-twist. Lad os se, hvad Helle hun har ønsket sig. Vi starter her. Det er faktisk en lineal. Det er en Simflex knaphulsmåler. Sådan en sjov, lidt Storm P-agtig ting. Hvor tæt skal jeg på, Lone? Det er fint. Ja. Denne her, som man kan lægge ud på sin skjorte eller sin nederdel og markere knaphullerne med. Genial, tingest. Den står på sædet. Og lige for at tilføje, alle de ting, jeg nævner, det kan være svært at holde styr på, men inde på vores egen hjemmeside har vi samlet dem under juleshopping. Altså oppe i det øverste faner, der står juleshopping. Og alt, hvad vi viser her, finder I ind under den fane. Så I skal ikke blive fortvivlet over at skal lede efter det forskellige steder. Helle, hun ønsker sig også nogle hæklenåle. De tynde af hendes hæklenåle, de er blevet slidt. Og der er der sådan et fint lille sæt her fra Lana Grossa. I en fin mappe. Vi har for størrelse 2,5 op til størrelse 5. I sådan en fin, lækker lille mappe. Og det er med birketræs håndtag, de her hæklenåle har. Og så havde Helle tegnet godt gris på hendes ønskeseddel. Og det er simpelthen fordi, Helle skal have sådan en marcipangris til mandelgave. I må ikke sige det til familien Væver, de må ikke høre det. Men marcipangrisen med overtrukket chokolade her, kommer hen fra chokoladefabrikken. Sådan en håndlavet marcipangris koster 81 kroner. Og den kan I bestille hen ved Jens hen i chokoladefabrikken. Så ønsker Helle sig også en opskriftholder. Opskriftholderen er denne her fra Lana Grossa. Sådan en fin mappe,
hvor man kan have sin strikkeopskrift. Og det er sådan en magnet her, så man kan sætte skriften ind, og så bruger man linealen til at følge diagrammet i sin opskrift. Der er også plads til at have lidt strikkegrej i lommen her. Smart opskriftholder fra Lana Grossa. Og opskriften kunne jo være fra den nye Kim Hargraves bog. Kim Hargraves er en af de gamle designere for Rowan. Det er et utroligt lækkert touch, hun har på alle hendes opskrifter. Og jeg ved, den Helle har kigget på. Den skal jeg lige vise jer. Det er denne her vest, strikket i feltet tweed, som jeg nok må sige er Helles yndlingsgarn. Her er farverne til vesten, som den er i bogen. Men lur mig, når Helle skal i gang, så er det absolut ikke de farver, der bliver valgt. Hun går altid sin egne veje. Men feltet tweed i to skønne farver, og så med en kit silk haze i en fræk candy pink her til en smart slipover. Og så har Helle hørt meget snak om strygelinealen, og strygelinealen har vi jo været rigtig glade for at bruge i mange af vores videoer på YouTube. Så strygelinealen, den skal finde vej hjem til Helles syværelse også. Jeg kan godt se nu, til sidst bliver baggrunden helt vildt kedelig at kigge på, og så er der et kæmpe rod her ved siden af mig. Det tager vi i morgen. Kan I følge med derude? Det er godt. Husk lige, hvis der er nogen, der har en julevittighed, så må I endelig skrive den, fordi jeg hørte en i går, men jeg kan simpelthen ikke komme i tanke om den. Det her, det er en strygepude, eller en skrædderpude, eller et føl. Det har mange navne, og det er simpelthen til at presse, når vi laver flotte ærmer og presser runde ting. Jamen, så bruger vi den her ved strygejernet. Og den står også på Helles ønskeseddel. Jeg har lige et spørgsmål. Der kommer lige et spørgsmål, det er godt. Er det en strygelineal? Den ligger, er den ikke lige der? Ja. Hvad er en strygelineal? Godt. Spørgsmålet kom, og hvad er en strygelineal? En strygelineal er en lineal i et specielt blødt materiale, som kan tåle varme. Det vil sige, at når man skal lave et sømmerum, vi har garanteret lige et stykke stof, så når man skal lave et sømmerum, så kan man presse sømmerummet. Det her, det er garanteret pilskæv, når I ser det, men jeg kan ikke se, hvad der sker. Så kan man presse efter linjerne på linealen og stryge ind over. Linealen tager ikke skade af varmen. Så det er en af fordelen ved strygelinealen. En anden er, jeg ved ikke, om I måske nu her kan fornemme de huller, der er herned igennem. Det er super gode markeringslinjer, så hvis man skal have noget tegnet op, jamen så lægger man linealen på, og så kan man markere ned igennem linealen, fordi den er så tynd. Den er ikke så tyk som en almindelig lineal. I pakken med strygelineal, der ligger der to størrelser, hvor det her er den store. Det er med i det sæt med strygelineal. Super godt spørgsmål. Så er der heller ingen tvivl om, at Helle er mega Liberty-fan. Liberty-stofferne fra England, det er en fantastisk bomuldskvalitet. Hvis I har prøvet at arbejde i den, så kender I det der sprødhed, der er ved at sy i Liberty-stof. Det ligger bare altid flot. Man får nogle spidse hjørner og nogle flotte stikninger. Så Helle ønsker sig altid Liberty-stof. Og vi har lige fundet et flot udsnit af dem her. Hov, der er delt mig også lige røget nogle brændte mandler ind over her. Hvor kommer Dimon fra? De brændte mandler, de er lavet hen ved Jens i chokoladefabrikken. Så det er hjemmelavet brændte mandler. Og der kan man købe sådan tre poser til 60 kroner. Husk, I kan lægge i kurv på chokoladefabrikken og skrive stof og sy.
i kommentarfeltet, så bringer han varen hen til os, og den kan komme i den bestilling, I laver hos os, hvor I lige markerer chokoladefabrikken i vores notatfelt. Så har vi fået et spørgsmål til, om det der følge, ja? Om det er den model, vi absolut vil anbefale, hvis man skal købe et pressefølge. Der bliver spurgt, om det er den model, vi absolut vil anbefale. Jeg kan sige, i vores butik, ikke andre at anbefale. Det er det pressefølge, vi bruger, og det er den, vi sælger. Så jeg kender ikke rigtig til andre pressefølge. Så umiddelbart er anbefalingen god herfra, fordi det er den, vi er vant til at bruge. Så sidder der faktisk også en lille mus herop. Og hvad er nu det for en lille mus, der bor her? Det er Little Miss Mouse. Bor i denne her fine æske. Little Miss Mouse, hun bor til dagligt over i helsekosten. Og det er Majlejs lækre legetøj. Hvis ikke I har stiftet bekendtskab med Majlej, så er det et dansk firma, der laver det her skønne, skønne legetøj. Eller om det bare skal stå og pynte på en reol hjemme i stuen, det behøver ikke at blive brugt som legetøj. Det er så gennemført og detaljeret og lækkert hele vejen igennem. Altså denne her lille mus har et hæklet tæppe. Så super skønt og fint lækkert legetøj, hvor vi ser bort fra alt det der plastik-fantastik. Helsekosten har det på deres hjemmeside helse.nu. Der kan I finde det. Og husk, der kan I bestille. Skriv stof og sy i notatfeltet. Skriv på jeres ordre herovre fra, at helsekosten, der skal der komme varer ind fra, så sender vi det samlet. Jeg nubber lige en af de her Liberty'er ned og viser jer, fordi det er faktisk en jule-Liberty-stof. Det er jo sådan en dejlig skæv vinkel, Liberty de angriber. Det her det er faktisk lidt spraglede nissehuer i deres Christmas Liberty-udgave. Super smukke print. Så hopper vi videre til Lone. Så er det Lones ønske hylde. Og Lone, ved I, mange af jer har strikket super mange modeller for os her i Stof og Sy. Og en af dem er blandt andet de her smør 40 lækre alpaka sokker. Og det betyder altså, at Lone, hun er nødt til at have det her på ønskesedlen, fordi nu har hun strikket modeller til Stof og Sy, men hun fik ikke lov at få nogen selv. Så Lone ønsker sig alpaka socks strikkegarn. Og det er det her skønne strikkegarn i 100 grams nøgler. Og nu skal jeg huske fordelingen. 70% alpaka og 30% kunststof. I sådan nogle smukke, klassiske farver. Og det er bare blødt, blødt. Så lækre, flotte strømper. Og især nogle af de her med mønster, synes jeg træder rigtig flot frem i det garn. Når man sidder og strikker, så er det altså også dejligt at have en lækker håndcreme. Og jeg er ikke i tvivl om, hvorfor Lone hun ønsker sig lige præcis den her håndcreme. Det er fordi, den er lilla. Lone hun bliver jo kaldt Tante Lilla herinde ved os. Og nu er jeg nødt til at tage nogle papirer, fordi jeg vil give jer de ordentlige oplysninger. Og så skal vi se, om jeg kan finde ud af det. Nu sidder Lene fra helsekosten og råber derhjemme, hvad det er, jeg skal sige. Hej Lene. Ja. Jo, denne her håndcreme, det er faktisk en, de har sat på tilbud lige her på grund af i aften. Den står normalt til 99 kroner og koster 79 kroner. Og den er lavet med grøn te-ekstrat. Så en lækker håndcreme, det tror jeg både når vi syr, hvis vi er ved, hvor vigtigt det er, at der ikke er noget, der hænger i fingrene. Så har Lone også et ønske om nogle trykfødder, eller en anbefaling vil jeg sige. Jeg tror, hun har alle trykfødderne. Men en anbefaling er netop de her to små fødder. Det er en åben tåfod, findes både til Faf og Husqvarna symaskiner, og det er en kantstikningsfod, findes også både til Faf og Husqvarna.
De to trykfødder er nogle af dem, Lone, hun siger, hun bruger allermest i al syning, om det er tøj eller patchwork eller hvad det er. For eksempel, når man laver de her fine pyntesømme, og når man syr bånd på, så er kantstikningsfoden rigtig god. Pyntesømmen, der bruger man åben tå, fordi man kan kigge helt ind til nålen, når man bruger åben tå. Så to gode trykfødder, hvis ikke du har dem allerede, så er det altså nogle af dem, man virkelig har glæde af, hver gang man syr. Til symaskinen, der ønsker Lone så også et båndaggregat, attachment. På en FAF Icon er der mulighed for at sætte simpelthen sådan et båndapparat på, så maskinen kan brodere hen over bånd. Og det passer simpelthen til Icon-maskinen. Så er der faktisk også et helt slot, der er flyttet ind her til Lone. Og det er igen de her majlej. Wow! Sikkert et fint lille slot. Der kan være mange timers leg her. Prinsessen bor heroppe på toppen, og det hele kan puttes sammen til sådan en fin æske. Og herinde, hvor prinsessen sover, hvis vi kigger herned under, kan I fornemme det? Kan I se? Er den? Jeg drejer den lige lidt over mod lidt baglæns. Ja, jeg tror godt, vi ser den. Kan I se, er den derinde? Det er selvfølgelig bygget op på et dansk eventyr. Og super fint og flot lavet her i majlej. Der er simpelthen guldblonder på kjolen. Det skønne legetøj, det er fra Helsekosten. Når Lone strikker alle de her strømper, så slider hun nogle gange strømpepindene op. Så en gang imellem så er det rart at få et nyt strømpepindesæt. Og her er et sæt, hvor der ligger strømpepinde i 15 cm længde. Det er den lidt kortere strømpepind. Og kan vi få lov at kigge herind? Vi prøver. Er I med derude? Vi har godt 90, der ser med. Det er herligt. Se, her er strømpepindesættet. Med strømpepinden i 4 størrelser på 15 cm længde. Lavet i det lækre birketræ, lakeret birketræ. Og når man strikker strømper, så er denne her uundværlig. Jeg har ikke en strømpe på nu. Jo, det har jeg da, for jeg kan da lige snuppe denne her. Strømpelinealen. Og der kommer en video i næste uge, som helt grundigt forklarer den. Men den er snu, fordi der har man muligheden for at måle længden, inden man skal lukke af til tåen. Det kan I ikke fornemme her, fordi der skulle ikke være lukket af her. Men det kan I se i videoen, der kommer på fredag, hvordan den her strømpepindelineal den skal bruges. Den er virkelig genial til, når du strikker strømper. Er Anne absolut med? Det var dejligt. Det er godt. Så nupper jeg også lige trolleyen her. Fordi Lone hun holder kurser mange steder, og hun fragter hendes ting rundt omkring. Både når hun er i sommerhus med hendes syveninder, og når hun er hernede og holder kurser. Og så er det altså praktisk at have sig en trolley til at have sin symaskine i. Denne her trolley passer til maskintyperne i den her størrelse, Expression Brilliance-serien, altså de sådan forholdsvis store symaskiner. Den findes også i en mini-udgave, som passer til de mindre Ambition og Passport og Opal for eksempel. Men en god trolley gør altså, det er noget nemmere end alt det der, vi slæver rundt på. Og udover pladsen til symaskinen, så kan der sagtens være ens sygrej og andre ting, man har med her i. Så en trolley er også et rigtig godt julegaveønske. Så hopper vi ned på Helle Gottliebs Hylle. Vi har to Heller i butikken. Og Helle, hun sagde, ja, jeg ønsker mig rigtig mange ting. Men jeg synes også, vi skal tænke på hvert indegaver, når man kommer rundt omkring, og man skal til julefrokost, og man skal til
juleaftensdag, så havde en værtindegave med, er en rigtig god ting. Og en værtindegave ting kunne være sådan en lille pose, eventuelt med et stykke sæbe, når man afleverer det. Og så er det simpelthen en lille vaskeklud, som man kan bruge fremover som vaskeklud. Helle har syet i vores frotté melange. Den har altså et helt fantastisk smuk spil, og det betyder, at den virker ikke sådan så død som almindelig håndklæde frotté. Rigtig flot spil har den. Og hun har lavet den med tittekanter rundt i kanten, der lige giver sådan en fin effekt. Og så er det skråbånd, der lige er sat på til at binde snoren sammen med. Den vil også kunne fyldes med lavendelfrø, så den kan bruges som lavendelpose inde i skabene til at holde møl væk. Og ellers så er det jo så en vaskeklud, fordi det er frotté. Så små ting af frotté, det gør glæde, og det kan bruges rigtig mange gange. Men når man så har været i bad og brugt vaskekluden, så er det jo lækkert at kan smøre sig ind i en virkelig lækker body lotion. Cartier, hedder det Cartier? Det tror jeg. Jeg tror, det er fransk. Og det her er med pumpe på, og det er en let opstrammende. Den tror jeg, jeg skal have fat i. Det er med aloe vera, og hvad står der? Ej, kæmpe natlysolie, det var et flot ord. Og den er perfekt til tør vinterhud. Og så er det lækkert det der med en med pumpe, synes jeg. Det er altid nemt at styre. Sådan en body lotion med 500 ml koster 149. Og det er helsekosten, den er fra. Så har Helle også tænkt på strikkekit. Værtindegaven. Enten, hvis man ved, det er en, der strikker, så køber man et kit, som her. Det er grydelapper. Eller har man tid, så når man at strikke dem inden. Det er de her fantastiske grydelapper. Vi har kørt med dem i en årrække, og det er Anne, som tidligere var hos os, der har lavet mønstret, og de er bare super flotte i det her bomuldsgarn. Kraftige og gode grydelapper. Og sådan et kit koster 80 kroner, og det får man ikke meget værtindegave for i forvejen. Så flotte kit, og de findes i et hav af flotte kombinationer. Og her var lige tittekant og skråbånd. Det er altså flere af vores skråbånd og tittekant, vi får nu, som matcher hinanden, så man både kan kante, og man kan bruge det som tittekant. Det var det, der var brugt i vaskeposen. Helle har også planer om at strikke strømper, og hun er her på Arvetan. Den fine melerede farve. De melerede garner vinder mere og mere ind. Det kommer i med de her totrådede meleringer, både i den almindelige strømpetykkelse, og de kommer også med 6 tråde til kraftigere garn. Og hvis du mangler inspiration til strømper, så er denne her strømpebog fra Lana Grossa super god, og den rammer alle pindtykkelser i strømpegarner og alle størrelser, børn og voksne. Og når man så strikker, kan du ikke kende en, der er åben? Tror du, du kan finde en? Måske på disken. Så har man brug for strikkegrej. Og en lille ny serie er denne her fine med får. Og det her, det er et målbånd af dem, I kender, til at trække ud. Shup, og så trækker den sig ind igen. Den er i 2 farver, i lyserød og i grå. Og der er matchende lille dåse med strikkegrej. Fin lille metaldåse, hvor de sødeste maskemarkører. Det er DMC, der har lavet det. Er det her, Lone? Mm. Ja. Fin lille får. De ligger i dåsen her, og i dåsen er der også, nødt til at vende bunden i hvert. Hernede i bunden. Pindemåler. Det er det, den hedder. Den ligger også nede i dåsen. Så rigtig sødt strikketilbehør fra DMC. Og her er vi også i den lave prisgruppe. Så er der nogen, der mangler adventsgaver endnu, så er det her også
alle tiders til adventsgaver. Ja, Helle, hun kan ikke stå for de her lækre plade chokolader hen fra chokoladefabrikken. De har et bredt udvalg af lækre hjemmelavede plade chokolader. Her har vi hvid chokolade med lakrids. Vi har mørk chokolade med tre slags bær, og så har vi også en i lys chokolade. Og de findes altså i alle mulige kombinationer. Lavet simpelthen lige 50 meter herhen af gaden. Og det er det, som jeg sagde i indledningen, at det er simpelthen farligt at have dem som nabo. Sådan tre chokoladeplader koster 145. Så er der igen enten en venindegave. Ikke en venindegave. Jo, det må man også godt. En værtindegave. Med en pulsvarmer. Pulsvarmer er super smart, fordi vi kan betjene vores telefoner og alligevel holde hænderne og håndledene varme. Denne her pulsvarmer har jeg designet. Det er meget, meget kompliceret design. Det er en firkant, og jeg lægger op til, at det her det er til nybegyndere. Vi har så mange nye strikker, der kommer ind og siger, hvad skal vi starte med at strikke? Jeg gider ikke strikke en karklud. Nej, så kan man strikke en pulsvarmer, fordi grundformen til en karklud kan bruges til en pulsvarmer. Så et fint projekt her. Vi har pakket dem som kit, og de kan laves i alle mulige farvekombinationer. Simpelthen i bingo, det er vores lidt kraftige merino uldgarn. Og der bruges to nøgler. Og der er en udførlig instruktion, også hvis man simpelthen ikke har prøvet at stå maske op før. Og den er selvfølgelig understøttet af vores YouTube-videoer. Så et super projekt til en ny strikker. Vi kan sagtens være i en aldersgruppe fra 8 år og op efter. Der er plads til alle. Også hvis I kender nogen, der simpelthen lige trænger til at få spredt tankerne væk fra et eller andet, så er det et fint projekt at sidde med. Det er meget enkelt at gå i gang med. Og så har Helle et ønske om en lille før julegave, siger hun. Fordi hun trænger simpelthen til en ny juledug. Og den skal være i natur. Og den er tung. Her er der sådan en flot hør-look juledug. Vi har juledug i mange udgaver. Selvfølgelig en masse i de klassiske røde farver. Men den er faktisk lidt smuk, denne her. Ligner lidt broderi og lidt groft vævet stof. I fine farver. Så flot stof til juledue kan I også finde mange muligheder af. Og hvis I sådan kommer på de her kanter, så skal I huske på vej op til jul, jamen der har vi jo åben hver søndag fra 11 til 15. Og vi er jo ikke pålagt, at vi ikke må have åben. Så skal I ud og have en tur i landet, jamen så tag en tur forbi Skanderborg. Chokoladefabrikken har også åben, Helsekosten er åben, resten af Adelgade har også åben. Så søndag kunne være en rigtig hyggelig tur til Skanderborg. Mellem 11 og 15 har vi åben. Så kommer vi over til, det er sådan lidt stof- og sys anbefalinger, det varer vi lige har fået ind. Her er en rigtig sød lille fransk sykurv. En stofbelagt sykurv, og det kunne også være til hende, der måske skal have sin første symaskine, der skal have plads til lidt grej. Syæsker/sykurve er noget, der er rigtig store forespørgsler på, og vi kæmper en kamp med at finde noget i en ordentlig kvalitet. Og det har vi fundet ved det her franske firma. De er rigtig fine og godt forarbejdet og findes i forskellige størrelser. Ønskede sig den her. Det har jeg glemt, hvem det var. Men det er et lækkert trådsortiment. Åh, jo, nu ved jeg det godt. Det var faktisk Lise, men Lises ønske kommer lidt senere. Denne her er sådan en trådboks med broderitråd. Og så tænker man, jamen jeg har ikke en broderimaskine. Nej, men broderitråd er mega flot til alle de her flotte sømme, som vores symaskiner kan lave. Det er også rigtig flot på overlockeren til rullesøm. Så broderitåret giver altså en rigtig fin finish i sømmene. Og der findes simpelthen sådan nogle æsker pakket med broderisytråd.
Og skal man have styr på sit sytråd, så er der sådan en fin boks her fra Prym. Der er sådan en to-lags boks, man kan åbne den fra begge sider og kan rumme rigtig mange ruller sytråd. 2 gange 48, det der garanterer nogen af jer, der kan regne ud, hvor meget det er, kan der være her i, eller så mange rum er der, eller hvad? Det er noget i den retning. Det har jeg faktisk ikke styr på. Det må jeg lige læse på, når vi er færdige herfra. Men Pryms bokse her med håndtag og kan åbnes simpelthen fra begge sider. Den er faktisk også god måske til perler og masser af de andre små ting, vi har i syrummet. Og så er der også en sjov dims her, som selvom der står faf på, passer til langt de fleste symaskiner. Det er en magnetisk sømguide, og det er simpelthen en magnet, vi lægger på maskinen. Er det til at se, Lone? Ja. Det er sådan en lille magnet som denne her, og den kan vi placere enten tæt på trykfoden eller trække den ud. Den kan vi simpelthen placere, så vi får noget at styre efter, både på højre og venstre side. Så en smart lille guide til, når vi skal syge stropper og bændler eller påsy noget bånd, jamen så har man muligheden for at have et styr at ligge op af. Og det, den kræver, det er en metalstængplade, og det tror jeg, de fleste af os har. Det er det, den sidder fast på. Så en magnetisk sømguide er en super god idé til at få nogle lige sømme. Så kommer vi ned til Anne Mettes hylde. Anne Mette er jo vores administrator. Hun står herover og trykker og trykker og trykker og lægger vores varer ind og beskriver, hvad vi har på hjemmesiden. Og Anne Mette, hun er lidt, Anne Mette, en dark horse, det er forkert udtryk, men hun elsker alt det mørke og alt det med skulls, hvad hedder de på det? Det hedder kranier, og Halloween er hendes bedste tid, og hun har en fed stil og er rigtig gennemført. Så sjovt nok, så ønsker han altså sort sytråd, 4 ruller 12 i overlock sytråd. Der gryer rigtig mange meter sort sytråd igennem Anne Mettes symaskine. Så hun ønsker sig ny sytråd, og det er 4 ruller sort 12 i lock, som kører på overlockeren og også bruger det på symaskinen. Hvis du skal have det på symaskinen, så er det en smart idé og ønske sig sådan en ekstra trådholder til store ruller tråd. Denne her er fra Faf, og den findes også til Husqvarna og fungerer på langt de fleste symaskiner. Det er bare sådan en lille aggregat ting her, og den bliver sat ned i det hul, hvor vi der er plads til den her. Nogle er det på der, hvor tvillingenåls rullen skal sidde, og andre er der lavet et specielt hul til den. På den måde så kan vi få de store ruller til at stå ordentligt, og tråden bliver så trukket op i antennen og ned i symaskinen her. Så vi får tråden trukket den rigtige vej for trådrullen. Det går ikke at trække sådan en herhen, det giver alt for meget spænding til symaskinen. Så sådan en kreativ trådholder er en super god ting, hvis vi kan bruge de store ruller tråd både på overlocken og på symaskinen. Anne Mette siger, at man kan ikke få for meget sort. Det er rigtigt. Ja. Håber ikke, det går for stærkt. Så har Anne Mette også en anden svaghed. Og det er enhjørninger. Hun elsker enhjørninger. Lige herovre ved siden af hænger Bob. Det er enhjørningen og passer på hendes arbejdsplads. Og også andre. Så Anne Mette, hun har en anbefaling til mange små, nye broderipiger og drenge, at de skal selvfølgelig starte med at brodere en enhjørning. De her børnebroderier, de er super populære, og jeg tror, at vi alle sammen kan huske det helt fra vores egen barndom. Det er på det her groveste for mig. Men der er virkelig gang i broderinålene igen. Det er skønt at se. Det er alle ældre, der er i gang med at brodere. Kitsene ligger med forskellige motiver inde på vores hjemmeside. Og Anne Mette har også hørt super meget om den her sømrulle, og det er hun altså nødt til at stifte bekendtskab med. Hvad er det nu, en sømrulle den kan? Har vi en
Jeg har lige snuppet den her. Sømrullen, det er vores mini strygejern, hen når vi sidder ved siden af symaskinen, og vi sidder og rejser os for at presse en søm eller presse en fold. Så hvis jeg nu skal have det her ombuk gjort skarp, så bruger jeg bare sømrullen til at køre hen over min kant. Og der er altså ingen varme, der er ingen batteri, det er bare friktionen imellem rullen og mit tryk. Jeg får altså en super skarp fold her. Og det vil sige, så havde det været et sømmerum, jeg presser fra hinanden, jamen så kan jeg simpelthen rulle henover med sømmerullen, og så behøver jeg ikke at rejse mig for at bruge strygejernen for at presse sømmen fra hinanden. Så nu skal Annemette have sådan en hjem i systuen, fordi det er uundværligt ved siden af sin symaskine. Hov! Der var også lige lidt chokolade på Annemettes hylde. Sådan et dejligt chokoladehjerte her med god jul på. De kan også bestilles inde på chokoladefabrikken. 105 koster sådan et håndlavet chokoladehjulhjerte. Kan sømrullen bruges i jersey? Kan sømrullen bruges i jersey? I nogen grad ja, men lidt afhængig af hvordan. Hvis det er sådan en meget levende viskose jersey, så tror jeg ikke, man får meget ud af at bruge sømrullen. Det skal ligesom være noget, der knækker, eller hvad kan man sige, folder ned, når det er, man bruger sømrullen. Applikationssaksen, den er også rar at have ved siden af symaskinen. Denne her er Inspires applikationssaks, og den bruger man jo til at klippe sømmerummet ned. Den har det her, den plade, som gør, at det, der ligger under, får man ikke fat i og får klippet hul i noget forkert. Den er fra Inspire, og Inspire, de er ved at lave deres pakke om. Så vi har en smule tilbage på den gamle oplægning. Normalprisen er 130 for sådan en, og dem sælger vi til 110. Men det er både, når man har overlocket, og det er, når man har coverstitchet, og det er, når man har syet på symaskinen, man kan bruge en applikationssaks. Eller på broderimaskinen, hvor det egentlig der behovet startede, når man skulle klippe rundt om applikationerne ved broderimaskinen. Så en Inspire applikationssaks er også en god ven. Og så var hun ved at falde om, Annemette, da vi pakkede vores nye syæsker ud. Fordi her står simpelthen Annemette på denne her sort med flotte, røde, dramatiske roser. Super fin udgave af vores franske syæsker. Og igen, den her en lidt større udgave. Står her okay. Men også med indsats og et stort rum nedenunder. Flot forarbejdet med stof hele vejen rundt her. De er altså ekstra fine, de her syæsker. Og her er så også lige en stof og sy anbefaling. Og det er et af vores mest populære strikkekit i øjeblikket. Det er Queen of Arrow. Den er så flot. Det er Lone, der har været i gang med pindene, og den er strikket i Tibet, som er yak uld. Og den har vi lavet som kit. Det er Sevik garn, den er strikket i, og den er ultra let. Vejer 175 gram. Ja, mellem 175 og 225 gram for en trøje. Så også, det giver en lethed at have den på. Og virkelig smukt mønster. Den findes i mange farvekombinationer. Og hvor lagde jeg det garn hen? Det lagde jeg lige her. Her kan I lige se garnet. Det er jo de her chain-garner, det er det, der gør det så let. Altså, hvor det er sådan en lille kæde. Så et super smukt strikkekit. God idé at skrive strikkekit på ønskesedlen. Det gør det nemt for manden eller for vedkommende, der skal købe gaver til en, at det er et strikkekit. Og I finder en hel masse inde på vores hjemmeside under strikkekit. Og når man køber ting hos os, enten her i butikken eller på webshoppen, så sætter vi faktisk en stor ære i at pakke flot ind. Og vi kan også høre det, vi får rigtig meget ros for kunderne, når de går ud af døren med de fine pakker. Sløjferne,
dem sløj for Rita op. Hun har det simpelthen lige i hænderne. Hun har jo lært det hjemme ved hendes mor og far på orkidéfarmen på New Zealand, hvordan man lige slynger de her sløjfer. Og så bruger vi sløjferester, bånd, vi har samlet sammen hen over året, og så bliver de simpelthen lavet til fine julesløjfer. Og så har vi noget flot, fint gavepapir. Så bestiller du online, jamen så har du muligheden for at krydse af, at du gerne vil have gaver pakket ind. Man har også mulighed for at krydse af, at man vil have forlænget bytte, mulighed, når det vi drejer sig om her om julen. Hvis I gerne vil have gaverne pakket ind, I vælger, så er det lige nødvendigt at skrive i notatfeltet. Er det én gave, eller er det noget, der skal pakkes sammen på kryds og på tværs? Men vi sætter en ære ind og pakker gaver flot ind. Her hænger sidste skud på stammen. Den er så frisk. I må ikke sige det til nogen. Men jeg er ikke færdig med at hæfte nu. Og sådan går det jo. Så næste gang I kommer forbi, så kom lige ind og vend den om og kigge på bagsiden. Sådan garanteret heller ikke hæftet. Mor, kigger du med? Hvor er du henne? Nå, jeg synes den her er mega fed. Det er et godt udtryk for en ny retning, striktrøjerne går i. Her har vi simpelthen efterskoletendensen. Og jeg kalder det efterskoletendensen, fordi vi i 2020 fik så mange nye strikkere. En masse nye piger, der var sendt hjem fra efterskoler og gerne ville i gang med at strikke. Og de prøvede med det ene og på det andet, og de gik i gang med store projekter. Og så er der simpelthen nogen, vi skal prøve at strikke snoninger. Vi skal prøve at strikke hulmønster. Vi skal prøve at strikke med flere farver. Og her har man simpelthen det hele miskmasket sammen i én model. Og jeg synes simpelthen, den er sjov. Så der er et flot hulmønster her med lidt snoningsinspiration, og der er et diagrammønster her, og det er lidt udvisket, og det er fordi man bruger flerfarvet garn. Den er strikket i alpaca moda, som er igen en af de der super lette fluffy garner på en kraftig pind, og så er den strikket med den her krave, der løber om som initialskrave i nakken. Og det er absolut et godt bud på en fed forårs-cardigan. Hvad synes I om den? Det kunne jeg godt tænke mig lige at få en fornemmelse af. Nu kan jeg den ikke, hvis ikke deroppe hænge igen. Det bliver sådan her. Ja, og så er vi nået til Lises hylde. Og Lises hylde, den starter faktisk herovre, fordi Lise, hun kunne godt tænke sig sådan en lækker symaskine. Ej, det er godt. Trøjen, det er trøjen, der lige bliver kommenteret på med en masse hjerter. Det er jeg glad for at høre. Jeg synes virkelig også, den er sjov. Spændende sammensætning. Lise ønsker sig en ny symaskine. Nu kan jeg ikke huske, om du var det studentergave, hun har fået hendes symaskine, hun har i nu. Og det kan være, at den snart skal fornyes med en spændende symaskine. Og der er ingen tvivl om, vi siger, at det her det er vores favoritmodel. Faf Expression 720. Jeg vil ønske, alle havde lov til at have sådan en stående på deres bord. Det er absolut det bedste at sy på, når vi snakker symaskine. Så sådan en lækker symaskine kunne man jo ønske sig til at komme under juletræet. Lige nu har vi dem på lager. Lise ønskede sig også et strikkeprojekt. Og hun har set sig varm på Seta Suri. Seta Suri er en sådan forlængelse af Silk Mohair. Silk Mohair har vi jo kendt igennem mange sæsoner. Men Seta Suri er lavet på alpaka. Så det har lidt en anden fornemmelse end Silk Mohair. Og det giver altså nogle smukke. For eksempel her er det et sjal med de skønneste hulmønster. Et kæmpe sjal. Det er et mønster, vi har fra en eller anden Grossas bøger med sjaler og halsterklæder, men det ligger også som kit. Og strikkes altså i Seta Suri. Og så er Lise også blevet vild med at komme over i helsekosten. Og der har de faktisk undertøj. Undertøj i bambus. Bambus er trædet jo ind i stedet for bomuld rigtig mange steder. Og det her bambusundertøj, jamen det har en rigtig utrolig lækker elasticitet. Står lige og leder efter, er det ren?
100% eller hvad? Bum, lum, lum, lum. Lidt svar skyldig. Eller om der er blandet lidt bomuld i. Det står her garanteret et eller andet sted. Vi kigger lige her. Der er BH, der er underbukser, der er strømper i bambus, og et kæmpe program, kan man se på Helsekostens hjemmeside. Så mangler I lige nogle lækre nye trusser. De er som hipster, og de er som de her midi-trusser. Der var det. Det er 79% bambus, 6% elastan og 15% kunststof. Og jeg ved ikke, om I kender fornemmelsen af det der med bambus. Det har sådan en lækker, kølig effekt og så super elastisk. Så super lækre ting i bambus, strømper, undertøj, undertrøjer, t-shirt og leggings. Og så siger hun over ved Helsekosten, jamen det er da ikke noget for dig at vise, det syr du dig selv. Det vil sige, det gør Lene ikke. Hun gider ikke sy underbukserne selv. Det kan godt være, at der er nogen af jer, der gør. Men det når jeg simpelthen ikke. Ikke når jeg kan købe sådan nogle lækre nogen på den måde der. Ej, mor, har du lovet at hæfte enderne på min trøje? Tusind tak. Fedt. Den kommer lige hurtigt hjem til dig. Vi kan ikke undvære den ret lang tid hernede. Jeg vil lige nævne jer priserne på bambusundertøjet. En BH koster 120, trusserne koster 80 og strømper koster 35. Så super rimelige priser på de her lækre produkter. Og så mangler Lise gode sakse. Det her er Rolls Royce inden for stofsaks. Det er en kajsaks, og det er smør 40 og klip med denne her. Det er den, vi har liggende hen på vores klippebord. Det er den, vi går i panik over herinde, når vi ikke kan finde den. Vi vil kun klippe med denne her saks. Det skal også siges, at vi står og klipper rigtig mange gange i løbet af en dag. Det er et fantastisk redskab. Det er Kai, der laver den. K-A-I, og det er japansk. Og en masse af vores andre sakse, der hænger hen på stativet, jeg kommer også fra Kai, men det her er Rolls-Royce-kvaliteten af en skræddersaks. Og man har sådan en i 20 år, vil jeg sige, mindst, og de kan slibes. Lise mangler også en lille sysaks ved hendes symaskine, og der er den her lille broderisaks, hedder det egentlig, men den er god at have ved siden af, for den klipper tråd, men den kan også klippe hjørner og hakker og hvad man skal klippe til. Så igen, godt grej er en god ting på ønskesedlen. Så kommer vi til Ritas afdeling. Og Rita, hun har fået besøg af en mus. Simpelthen, hvem har vi her? Det er en lille mouse race, og det er sådan en fin tændstikæske. Det var de sure tæer, der kom frem her. Her, se, kommer en lille mus. Igen, Majlejs lækre, lækre. Åh, oh, han vinker lige til jer. Kommer frem her. Sådan en her med en flot syet mus, hvor man selv kan sy lidt ekstra tøj eller lave en lille halsterklæde, koster 169 kroner, og den kan I købe hos Helsekosten. Så har Rita ønsket sig en strikkeskål, eller en garnskål. Og det er jo, nu har hun jo selvfølgelig lige fundet nogle lækre farver her i Alpaca Classic. Men det er jo ikke sådan til udstillingsbrug. Det er jo simpelthen til at have sit garnnøgle liggende i. Og så trækker man tråden igennem spiralen her. Og så har man styr på sit nøgle, så ikke ligger suser ind under sofaen, eller ind under sofabordet, eller fanger alle nullermændene et eller andet sted. Så en flot strikkeskål, den er lavet i rosentræ og har et smukt forløb og er bare rar at røre ved. Min mand Kim, han siger, det er en slikskål. Det er det ikke. Og når man strikker i nogle lækre projekter, så er det altså også vigtigt at behandle sine strikkede ting ordentligt. Så husk de her eukalan uldsæber. De er super gode at vaske dit strikketøj i, fordi man ikke nødvendigvis behøver at skylle det ud. De kan bruges i håndvask, de kan bruges i vaskemaskinen. Og de er snart i forskellige, jeg tror der er 5 forskellige dufte, de findes i, og i 2 størrelser. Og så er Rita en kjolepige.
Og hun ønsker sig Fibermood her. Fibermood symagasiner. Det er jo blevet et udtryk, vi siger mange gange i løbet af en dag. Nu skal jeg se, om jeg kan finde den model, hun vil sy. Det kan jeg ikke på hovedet. Husk at tage noget at drikke derude her, mens jeg står og leder. Og spids blyanten, så I kan få skrevet ned, hvad det er, I ønsker jer. Er stadigvæk ikke nogen, der har en joke til mig? I kunne også bare gå ind på vores juleshopping-side. Ja, ja, det er rigtigt. Ønskesedlen, den finder I inde på juleshopping-siden, fordi der er det hele legnet op, hvad I har set af vores produkter i aften. Ej, hvor den blev af, den kjole, Rita? Har du rykket siden ud? Der kommer den. I får det her billede, for der kan I se stregtegningen. Den her søde kjole med flæser i, rundt i bærestykket og lidt etager. Det er en rigtig Rita-model. Og det, hun skal sy den i, om hun vil mixe, det er jeg lidt spændt på, om det bliver et mix af de her tre, eller om hun bare ikke kan vælge, hvad for en af de tre det skal være. Det her er japanske kokastoffer. Det er smuk design og en utrolig fin og let bomuld. Den her til den lidt tynde side, sådan lidt vøjleagtig, det skal man være forberedt på med de her. Det er den lette bomuld, men fantastisk smukke farver. Og det er lige Rita-farver, det her. Rita, hun kan også godt lide god håndcreme. Og det er igen det der med måde, hvor vi strikker. Rita, hun er også en havepige. Hun har tit jord op under armhulerne, han har sagt. I hvert fald ud over det hele. Så en god håndcreme, det er også kanon vigtigt. Nu skal jeg se her. Der har jeg en fin beskrivelse. Det er denne her Cartier håndcreme. Den koster 89 kroner. Der er 75 ml. Plejer hænderne om vinteren. Også god for sprithænder. Det tror jeg, vi alle sammen kender til. Den er beriget med hvidt ler og paranødeolie. Og den genopretter... Nu griner Lene. Jeg kan ikke... Hydro... Ej, et eller andet film. Er der nogen derude, der ved, hvad det er? Hydrolipidfilmen på hænderne. Ja, det er et nyt ord for mig. Og så trækker den lyn hurtigt ind, så lige kort efter du har smurt hænderne, så kan du fortsætte med at strikke. Det er vigtigt. Den finder I på helsekosten Cartier håndcreme til 89 kroner. Og husk, I altså kan benytte jer af, har I lavet en bestilling hos os, så kan I bestille denne her på helse.nu. Skriv stof og sy, så bringer de den over til os, og den bliver sendt med jeres ordre. Husk lige at skrive i stof- og sygsorter, at der kommer noget over for helsekosten eller chokoladefabrikken. Så er Rita tosset med at lave projekttasker. Og det er store og små. Hun har lavet til børnebørnene. Og så lavede hun nogle smart nogen til børnebørnene, og så huggede moren dem fra børnebørnene. Og nu er hun nødt til at lave en ny til moren, så at børnebørnene kan få dem igen. Puh, er det ikke nemt, når det er populært. Det man syr, det er dejligt. Projekttaskerne er jo tænkt til strikketøj eller broderi eller hvad det er. Og nogle fede kombinationer her af vores patchworkstoffer og fløjler. Lige pyntet med noget flot anoraksnor. Hvad hedder de her? Kernelæderremme. Og en lille snip blonde. Man kan simpelthen offroade så meget på de her firkanter, for det er ikke ret meget andet end firkanter, man syr sammen. Og der er lommer inde til at holde styr på strikkepinden eller hvad man har hernede. Så hun skal have en produktion sat i gang af de her projekttasker. Og nogle af de flotte stoffer, hun har tankerne på til de næste projekter, det er... Og det er den, der var syg i. Det var denne her. Den har I lige set i tasken. Og så denne her. Den bliver fræk. En flot... karamelbrun fløjl, og så en af Keith Fassets helt vanvittige stoffer. I kender ham med alle hans farver. Den er helt utrolig smuk. Og til sådan en taske, jamen jeg vil sige, en meter af hver ting, jamen så kan man få et par tasker ud af det.
God inspiration. Tak for det, Rita. Og der var også lige sprunget noget chokolade ind på Ritas hylde. Så hvis man nu skal afsted på tur og lige skal have lidt med, så er der her lækre hjemmelavet chokolade. Det her, det er en æske med kirsebærstang, honningkage, trøffel, nougat og orange trøffel. Og sådan en æske koster 125. Håndlavet, hjemmelavet, 50 meter herfra. Så er vi der, og vi der. Så kommer vi herop. I dag har jeg fået noget information, og det er, at den nyeste farve, Pantone-farven for 2022, er udnævnt, og den hedder Very Perry. Pantone er jo det der trendforum, der ligesom fornemmer, hvad farver er det, der skal komme i fremtiden. Og Very Perry, den er en blanding af at være blå og lilla. Og med det samme strøg jeg op og fandt noget garn, jeg simpelthen nødt til. Det var faktisk lige ved, jeg aflyste i aften, fordi jeg havde sådan lyst til at gå i gang med at strikke i det her garn. Og jeg har lyst til at lave cumulusblusen fra Petit Knit, og i så denne her fabelagtige smukke farve. Det skal siges, Lone. Der har jeg snydt. Det har jeg ikke nået at ligge over i... Nej, det er op. Der, jeg er med. Det er godt. For jeg var så ivrig. Jeg simpelthen bare lyst til at gå i gang. Så det kan være, jeg skal det i aften, når jeg nu kommer hjem herfra. Det er Kit Classic. Rowans. Min favoritkvalitet. Det er... Her har vi smeltet alt det der mohair og uld sammen i en kvalitet. Og får et fluffigt udtryk, men stadigvæk let. Og vi rammer helt præcis denne her farve. Very Perry. Vi har lilla, og vi har blå i en skøn sammensurium. Super smuk farve. Og jeg vil gerne sige, hvad sagde jeg, hvis der er nogen af jer, der har hørt om mig snakke om, at Pantone-farven, den vil få en blå tone i år. Dejligt. Det trænger vi til. Så har vi, hvis lige nogen af jer skal huske at tænke på at strikke til en herre, en rigtig god hue. Den er strikket i det garn, der hedder London. Og vi er stadigvæk ude i at have sådan en lidt fiskerinspireret grovhed i huerne. Her er det sådan en 3-3 rib. Og jeg ved ikke, om I kan fornemme den flotte farve her. Er det sådan en jægergrøn spil? Der er en lille spule melering i garnet. Det hedder London. Der skal bruges 2 nøgler, og de koster 49 per nøgle. En fin gaveidé. Det kan sagtens nås endnu. Jeg synes godt nok ikke, I spørger ret meget. Nå, men vi hopper videre. Også igen en god julegaveidé. Her tænker jeg, at I skal servere den til dem, der skal strikke selv. Jo, vi har et spørgsmål. Ja. Om vi laver gavekort. Om vi laver gavekort, det gør vi, ja. Der bliver spurgt, om vi laver gavekort. Vi laver gavekort til den fysiske butik, som man kan bruge herinde i butikken. Hvis man har brug for et gavekort, man kan bruge på webshoppen, så kan det også lade sig gøre. Det er lidt tricky, så vi skal lige skrive sammen på mail først. Det ligger ikke som en løsning, man kan bestille inde på hjemmesiden. Men vi kan sagtens finde ud af at oprette det. Vi har bare svært ved at få et system, der kan håndtere både en fysisk butik og en online butik. Så vi er jo autodidakt herinde, så opfinder vi selv et system. Og det kan lade sig gøre. Så har I brug for et rent online gavekort, så tag kontakt til os på mail. Her står jeg med et tørklæde, strikket i nogle af de flotte, stribede strømpegarner. Også en rigtig god gaveidé. Og det, jeg vil vise jer med det, det er, når vi laver sådan et mønster, så er det meget enkelt sat op med opskriften og hvad man skal. Så er vi begyndt at putte QR-koder på. Og QR-koder, de kan en hel masse. Og de kan for eksempel, hvis man tager sin telefon, og så tænder sit kamera. Kommer jeg hen og står her, tror jeg nok. Se, det hele det blæser væk. Er det her? Ja. Ja. Så bruger jeg min telefon, og jeg bare tænder for kameraet. Og når jeg holder kameraet over QR-koden, så kom den hvide felt op. Kan I se det, Lone? Ja. Ja. Så kan jeg trykke på denne her. Jeg har ikke taget noget billede eller noget. Og nu åbner den websiden.
Sådan her. Og så ryger den direkte ind. Det skal vi ikke høre på. Vi slukker lige. Nu ryger den direkte ind på den instruktionsvideo, vi har lavet om, hvordan man strikker det her tørklæde. Så på det her lille stykke papir, der får man simpelthen en grundig instruktion i, hvordan man strikker tørklædet. Så sidder jeg derinde og fortæller, hvordan man strikker det. Er det ikke smart? Jeg synes, det er fantastisk. Så prøv lige jeres telefoner ad med kameraet og det der med at tage og holde hen over en QR-kode, så fanger den det temmelig sikkert med det samme. Til nogle telefoner er det en app. Ja, så Lone siger lige til mig, at nogle telefoner skal have en app for at kunne gøre det, men langt de fleste telefoner i dag klarer det med kameraet. Ja, så er det mine ønsker. Åh, jeg ønsker mig et ny strygestykke. Og det er simpelthen fordi, at det gamle, det har simpelthen været udsat for lidt af en krig, og det har fungeret rigtig godt, og det fungerer også godt endnu, men man kan bare mærke til nogle ting, når man skal sy et eller andet nyt og lækkert, så ligesom med strygebrættets betræk, så trænger man til at få et nyt. Men strygestykke er simpelthen denne her geniale måtte. Den har det her alufilt på, som kan tåle varme, og så har jeg den liggende på mit bord, har min symaskine stående ud over, og mit sygrej herned, knappenåle og det hele. Og så kan jeg have strygeren stående ved siden af og stryge lige ved siden af min symaskine. Så et strygestykke med lommer er simpelthen super rar at have sin symaskine på. Så sådan ser det ud, når det er frisk og nyt. Sådan her kan I nok også fornemme, hvordan symaskinen står på det. Og så er det her også bare en anbefaling, for det ville være fint at sige, hvis jeg ønskede mig dem, fordi dem har jeg jo selvfølgelig fuldstændig gang i. Kloverklipsene. Jeg bruger dem, når jeg overlocker, og nu er jeg lige faldet for dem her i jumbo. Jumbo betyder selvfølgelig, de er store og kraftige, og egentlig er de lavet til kvilt og skal gabe over noget tykt, men jeg har fundet ud af, at de er smart at bruge, når jeg syr mit strikketøj sammen. Fordi de ligesom gaber længere ind over og holder strikketøjet sammen, så er jumboklipsene rigtig fine. Foldelygten her er også en, jeg har haft glæde af. Både når jeg passagerer i bilen sidder og strikker, så kan jeg have den ekstra lille lampe ved siden af mig. Eller også bare, hvis man har brug for et projekt, hvor der skal ekstra lys på. Den er meget snil, fordi den fylder ikke mere end det her. Kan lades op via USB-stik og kan stå ved siden af en på den måde her. Og så har den forskellige lysstyrker, når den er tændt her. Og er nem at have i strikketasken for eksempel. Så også en smart lille sag. Og herhenne på min hylde, der står der også en chokolade. Og jeg har haft en kamp med, at jeg skulle mangle et stykke, jeg er så spændt på. Ej, der har ikke været mus i. Se lige sådan en lækker, lækker æske chokolade. Henne fra chokoladefabrikken, dessertchokolader, håndlavet og udviklet det hen med smagsindtrykkene. De går meget op i at sammensætte smagene. Jeg tror ikke, den kommer derhen igen. Den kommer ikke derhen igen. Er det her ikke sådan en tester? Jo, det er en tester. Jeg gør lige sådan, det er en tester. De får den ikke igen. Sådan en æske koster 190. Lækre sager. Sagde jeg det ikke rigtigt? Det står herovre. Jo, 190. 250 gram er der. Så har vi fået noget nyt sygrej. Det er smart. Nu får I dem her i den pæne, fine oplægning, og så skal jeg vise jer, hvad det er. Den ene er en speciel lille saks. Og den ligner egentlig lidt en pincet, men det er altså en super spids saks. Og det er den her, hvor tippen buer op af. Den er meget let, og den kan vi altså også komme ind tæt på ting, klippe trådet af ind, og især også når vi sidder med broderimaskineren, for den fylder ingenting, og den er meget let, og den reagerer meget nemt, ligesom en pincet. Hvad er ja. Helle V, hun siger, at den der chokoladeæske, den kunne nu godt have stået på hylde 1. Nå, Helle V vil have den der op på hylde 1. Jamen, der var noget andet lækkert på din hylde, Helle. Den anden sygrej, der er kommet, det er, og den har et navn, jeg ikke kan huske. Tweezer. En tweezer. Hvad er en tweezer?
Det er det modsatte af en pincet. Det vil sige, at den er altid lukket. Kan I overhovedet se den? Mm. Ja. En almindelig pincet er jo altid åben, og så trykker man sammen, så lukker den. Den her, den er altid lukket. Det vil sige, at den vil holde styr på noget for os. Og når jeg så trykker, så åbner den. Så her skal man lige bruge den her øverste til at tænke modsat. Så det her er en tweezer. Og det kunne for eksempel være, hvis man skal placere paljetter og små fine ting, hvis man skal sy henover, så kan den her holde fast i noget og komme lige ned foran nålen på symaskinen for eksempel. Så det er en tweezer. Får I noget inspiration? Er der noget, I ikke kan leve uden? Det håber jeg, I gør. Så kan jeg ikke forstå, hvorfor denne her står nede på min hylde, fordi det er en opstrammende dagcreme, som man skal være plus 50 for at bruge. Det kan da ikke passe, den skal stå på min hylde. Nu skal jeg lige, hvor har jeg smidt mine papirer om at læse om det? De er her. Det er også igen, jeg håber, jeg siger det rigtigt, Katje. Katje, det tror jeg, det er. Og det er en ansigtscreme med anti-age-effekt. Hvad er det? Nå, det ved jeg jo godt. Perfekt i den kolde tid, og med ekstra plejende olie til beskyttelse af ansigtshuden. Så lækker økologisk ansigtscreme. Her er 50 ml, og den koster 259. Den er fra Helsekosten. Helse.nu. Og skal I lave noget ekstra, ekstra lækkert, så må man godt købe en gave til sig selv. Det kunne være Penny Gloves. Penny Gloves er et af de nyere mønstre fra Petit Knit. Det er de fine pulsvarmer her strikket med tommeltot. Fine pulsvarmer. Og de kan strikkes i mange kvaliteter. Men vi kunne ikke lade være med at prøve at strikke dem i pure kashmir. Det er altså ren kashmir, jeg har på. Og det er sådan et nøgle her med 50 gram i, sådan et fed. Og det har en pris af, sidder I ned, alle sammen, I må ikke vælge bagover. Et nøgle pure kashmir koster 392 kr. Men man kan lige præcis få et sæt pulsvarmere. Så skulle I lige snige en julegave ind til jer selv, så kunne det være et ekstra lækkert sæt pulsvarmere i pure kashmir. Fra Rowan. Og nu vi er i den eksklusive afdeling, så har vi også lige i dag fået nye fede knapper. Og det er virkelig nogen, jeg ønsker mig. Jeg har bare ikke lige nået at tænke tanken endnu, hvad de skal på. Det kommer lige straks. Det er, ja, vi må jo ikke sige det højt eller nævne firmaer, men jeg vil jo kalde det her Versace-knapper. Det er det her lidt i stil med Medusa og løvehoveder. Kan I fornemme dem? Ja. Den ene her er med en leopard eller tiger eller et eller andet, og den anden her med løve. Leopard og løve. Og de er begge to i to størrelser og har altså bare et rigtig fed eksklusiv udtryk. Jeg ved ikke, jeg synes tit, jeg sidder og bemærker, hvad journalisterne i tv har på. Og de har rigtig meget på nu, hvor der lige er tre knapper ned i ravland eller ud på skulderen i en eller anden klassisk farve. Og det er lige her, så nogle knapper kommer ind i billedet. Så sjove, flotte knapper med ekstra bling. Og så står der også noget, som man kan indtage her. Kosttilskud. Det er selvfølgelig også helsekosten. Styrk kroppens naturlige modstandskraft. Det tror jeg, vi har for ekstra meget lige nu. Og det er med alle forskellige vitaminer og mineraler og antioxidanter og andre nærstoffer. Der er mange forskellige i. Det står her. Det her, det hedder Omnimin. Og det har I altså også mulighed for at handle, hvis I har handlet ved Stof og Sy. Skriv helsekosten i notatfeltet. Så er vi ops på, at der kommer en sending over for helsekosten, der skal med ned i jeres pakke. På den måde sparer vi porto, vi sparer plads i lastbilerne. I handler lokalt, og I kan handle i op til 3 butikker på én gang i Skanderborg. Jeg håber, I er blevet inspireret til
og få lidt julegave shopping. Og har I en masse stofrester derhjemme, jamen så skal I have gang i at sy julegaveposer. Så I kan pakke ind i stofposer, sy det af alle resterne, brug en masse bondrester, lav sjove sømme med symaskinerne, brug flot metaltråd, broderitråd. Det er herligt at sidde og bruge krudt på sådan en lille pose her, som man kan få ryddet op i sit rester, og så pakke en gave ind i. Og modtageren, der får en gave, jamen får en ekstra gave i en pose, der kan bruges til rigtig mange ting. Der ligger en video på vores YouTube, Stof og Sy, om hvordan man syr gaveposen her. Så igen, lige et ekstra pus på klimagløjen ved at lave stofgaveposer. Det er en rigtig god idé. Og så tror jeg, hvis... Nej, skal jeg ikke lige fortælle, hvad jeg har på for øvrigt? Jeg har en Fibermood bluse. Jeg bliver ved med at gå og trække ned min bluse, men det er mikrofonen, der hænger fast herom. Jeg har syet en bluse her for Fibermood med de her sjove ærmer, der har sådan et fint fald. Det er den her Clemence fra Fibermood nummer 16. Og jeg har syet den i sådan en lækker modal isoli. Så det er en jogging isoli, der falder sådan lidt tungere og federe. Det tror jeg godt, I kan fornemme i mine bevægelser. Og så har en smuk, dyb farve. Så har jeg haft gang i broderimaskinen. Det er Epic 2, der har været i gang. Jeg har været inde på det, der hedder My Sewnet. Hente et broderi direkte ude i space, han har sagt. Og flyver det lige ind i symaskinen og broderer det. Og med nogle fine bogstaver. Så det er blusen, jeg har lavet. Bukserne. Der har jeg gang i Onion 4029, de stramme udgave af Onions bukser. Og her er i sådan en lidt skubeagtig kvalitet. En heavy jersey, men den har sådan lidt en fornemmelse af ruskind og skuba på en gang. Og sådan en lidt shiny, metallisk look. Ja, er der flere spørgsmål, så er det ved at være, de skal være her. Jeg har fået masser af nye ting til min ønskeseddel. Det var... Helle, hun synes, det har været utroligt inspirerende. Det er godt. Jeg kan høre, at I er blevet inspireret med ting til jeres ønskeseddel. Vi har en lille deadline, og det er mere tænkt på juleaften. Så har I lyst til at shoppe hos os, hos Helsekosten og Chokoladefabrikken, så vil sidste chance være 20. Var det ikke 20. december? Ja. 20. december, for at vi kan være sikre på, at pakkerne de når frem til jer til jul. Og husk det, hvis I skal have med fra de to andre butikker, I laver en ordre hos os, skriver, hvilken butik der kommer varer fra, og så går I ind på hver deres egen hjemmeside, stiller hos dem og skriver Stof og Sy på deres ordre, så de ved, at de bestillinger, de får, dem skal de gå hen til os med, og så sørger vi for, at det bliver sendt portofrit. I har muligheden for, når I bestiller ved Helsekosten og ved Chokoladefabrikken, at vælge afhentning i butik, så kommer der ikke porto på, og så skal I huske at skrive Stof og Sy. Jeg håber ikke, det er for kompliceret. Jeg synes selv, det var en god mulighed for, at I kunne få nogle forskellige lækre sager her op til jul. Så er der flere spørgsmål? Der bliver spurgt til mine trykfødder. Der bliver spurgt til Lones trykfødder. Ja. De ligger helt nede i bunden. Nå, hvor de er henne? På vores juleshopping. Ja, der bliver spurgt til, hvor trykfødderne er. De to trykfødder, vi har nævnt i, de ligger inde under juleshopping. Helt nede i bunden, der ligger de nede. Og de ligger selvfølgelig også under trykfødder. Hvis det er en Husqvarna, du har, så passer Husqvarnas trykfødder har også åbent stikning. Ja, jeg tror, I har hørt på mig længe nok nu. Så rigtig god jul, vil jeg sige. Og vi siger det bare igen, hvis I kommer forbi, eller I skriver, eller I ringer. Så have det dejligt derude. Lad os nu passe på hinanden alle sammen rigtig godt. Rigtig god aften til jer.